Hej, mit navn er Michelle Christensen, og jeg har simpelthen lavet sådan et lille morgenudsnit fra nogle af opskrifterne i min nye bog, Mission Sund. Og det jeg har lavet, det er, at vi har sådan en lille grøn pandekage her. Og den er simpelthen grøn, fordi der er det her utrolig sunde grønkål i, og så er der også avocado i. Og det lyder måske sådan meget sundt, det er det også, men det smager faktisk virkelig godt. Så har jeg lavet granola. Det er også det, vi på jysk kalder mysli. Og der er simpelthen bare taget og kørt det sammen med noget ananas, jeg har blendet, og så en masse krydderier, så det får noget sødme, men stadigvæk er rigtig, rigtig sundt. Anden sidste ting, det er sådan et dejligt proteinholdigt brød, som der er lavet på skyr og chiafrø. Og så har jeg puttet sådan en mango smør ovenpå, og så lige drysset lidt grønt pynt på toppen. Og den sidste, det er den her meget farlige sneakers, som der er lavet uden sukker, men som jeg kan godt afsløre, at folk er virkelig vilde med. Så jeg synes helt sikkert, at du skal tage fat i den der bog, og så kom i gang med at lave nogle af opskrifterne. De er helt vildt lette og smager skønt. Velbekomme!